Hej og velkommen til Wine Factory. Mit navn er Tobias Lichti, og ved siden af mig står Rasmus Bunde Grejs. Se her, en sidder og en anden står, ikke? Så passer vi. Præcis. Jeg tænker, at vi skulle tage billeder i 2G, hvor vi skulle lade det her vinevent, ikke? Hvor vi havde en professionel fotograf på at tage nogle billeder. Det var også noget... Der stod du altid. Hvad gør jeg her? Du sætter dig bare ned. Du lægger dig bare ned. Stor Chesterfield. Og så sidder du ned. Ja, det var skide godt, ja. Jeg havde også skægt. Ja, der har du også skægt. Ja. Nå, gode minder, ikke? Jo, hvad hedder det? Og apropos gode minder, champagne. Rasmus. De giver altid gode minder. Præcis. Du er jo faktisk, hvis vi lige skal i anden sidehistorie. Jamen, det kommer med. Personligheden, der lærte os at drikke champagne. Jamen, jeg hører det gerne igen og igen og igen. Og jeg vil gerne nævne det igen og igen til både Mark og Morten og mig selv. Ja. Jeg kan huske, at på Morten, han var jo en meget... en personlighed af to dimensioner. Jeg synes overhovedet ikke. Og han hævede champagne i årevis. Gjorde det? Ja, det kunne han ikke. Og så lige pludselig... Så bliver vi alle sammen vilde med. Så bliver vi alle sammen vilde med. Det er rent nok. Tobias, han skal have en stor tak. Det skal du have en kæmpe stor tak for. I kom hurtigt efter det, så ikke, I tager revanche siden. Ikke for vores bankrådgiver. Nej, det er jo så det. Det er, på den måde har været en dårlig indflydelse. Ja. Du er meget dyr ven. Ja. På alle måder. Nå, vi skal smage to champagne i det her afsnit fra samme producent. Ja. En producent, som jeg i hvert fald, efter at have smagt nogle ting, går hen og bliver rigtig, rigtig glad for. Jeg glæder mig rigtig meget til at præsentere det for vores seere. For jeg tror, det er noget, andre kunne blive rigtig glade for. Ja, Chalier. Chalier, ja. Hvordan udtaler vi? Chalier? Chalier. Chalier. Chalier Fee, må det være. Og det, der er interessant, det er sådan, de kører altså femte generation nu. Så det er et hus med meget historie. De kører noget tid. Det er faktisk startet i 1892 med en familie, der hedder Perrin, hvor han faktisk var cooper, altså han lavede tønder. Fedt. Og så begynder han at promovere vin, der er lavet på hans fade. Så han laver ikke selv vin, han laver fader og siger sådan lidt, det er en god vin. Fordi den kommer på mit fad. Det er mit fad, ikke? Fedt. Og så på et eller andet tidspunkt, så begyndte det sådan ligesom at sige, okay, måske skulle vi prøve at markedsføre flaskerne også, og ikke bare vores fade. Og det begyndte så på 1950'erne cirka, okay. Hvor de så begyndte at lave deres eget vine på eget flasker, formentlig fra deres eget fade. Okay, godt nok. Så, det er men, så familien er gammel, og deres eksistens i champagne er gammel, men det er først langt senere, op i 1950'erne. 1950'erne, de begyndte selv at lave. Og så i 92 kommer der så en ny generation op, som der faktisk er den første generation, der hedder det her Chalier. Før hedder de Perrin. Okay. Og så i 2004 kommer den femte generation så til og med i produktionen nu. Super. Så en lang champagnehistorie med alle mulige funktioner inden for champagne, og så vinproduktionen er lidt nyere end familiehistorien. Vi skal huske at nævne, at de kommer fra byen Montigny-sous-Châtillon, som ligger i Val-de-Marne, ja. Selvfølgelig. Og det her, det er, kan man sige, under deres eget label, meget, meget markant, meget, meget karakteristisk. Man vil kunne gennem det over det hele. Bacchus 2006. Ja, altså den her, det er jo så en speciel label. De har også en masse andre produkter, der ikke har den her label på. Men det her, det er jo deres vin, der er brandet under Bacchus, altså vinguden. Og ikke den her tvivlsomme druesorten, der også hedder Bacchus. Det er der ikke nogen, der bliver beskæftiget med. Men lad os starte med at smage på det. Ja. Det er jo en tredjedel af alle tre druer. Så på den måde meget klassisk, det er der mange, der vælger at gøre. Og så 2006, som er et godt år. Det er ikke noget top år, men det er et godt, solidt år. Mener jeg i hvert fald. Jamen, det kan vi godt blive enige om. Meget flot gylden farve. Flot næse, synes jeg. Mm-hmm. Virkelig sådan en fin frugt, der kommer også rigtig meget melon i næsen, der bare vælter op af glasset. Men jeg synes også sådan modet meloner, jeg synes, der er noget modighed over det her, som er utrolig lækkert. Og en pæn mængde fad også. Det er de ikke sparet på. Men de er også en gammel Cooper-familie. Det er det, men det er ikke sådan... på den måde, at det vælter ind med fad. Jeg synes, det er meget, meget fint inkorporeret i frugten, men det er bestemt til stede. Jeg er glad for det her. Det er meget... jeg går lige det. Jeg synes, det har... Vi snakkede om det lidt før, men nogle af champagne har det her næsten sherry-agtige karakter. Mm-hmm. Og jeg synes, den her har næsten også en sådan lidt en meget, meget sådan fin poleret, næsten sådan en Amontillado-agtig karakter. Sådan lidt nødet, en lille smule sådan oxidativ aspekt. Ja, ja.
som bidrager også med en eller anden form for kompleksitet. Meget, meget fin nødaspekt i det. Og den her sådan lidt udefinerbare, syrlig-sherry-agtige note, som er lidt svær at sådan præcisere nærmere. Jeg er meget enig. Altså, det er meget de her oxidative noter, den kører på. Den nøde, du nævner. Lidt brød. Ikke så meget vaniljefad, som vi får noget af det andet. Nej. Det er faktisk... Det er mere det der oxidative, sådan rent oxidativt, den kører på. Ja. Og så lige i næsen til starten, der synes jeg, der var lidt melon, men det er faktisk gået lidt mere over at blive tørret, sådan tørrede aprikoser og ja. Sådan andre tørrede orange frugter. Ja. Og det her fad, som er der, det er der også i smagen, men det er meget, meget fint integreret i vinen, når du får ikke denne her sådan vaniljesødme overhovedet. Det er vellavet på den måde i hvert fald. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig flot produkt. Mm-hmm. Og jeg vil så lige nævne allerede nu prisen 350 kroner. Ja. Det synes jeg er virkelig lækkert til de penge. Helt sikkert. Altså der får du kompleks champagne til en pris, hvor du går ud og får standardting mange andre steder. Fuldstændig. Og hvis det havde været blind, så havde jeg også vurderet den til at koste betydeligt mere. For jeg synes, du har en dybde og en kompleksitet og en, hvad skal man sige, en renhed eller en seriøsitet i produktet, som signalerer noget positivt. Hmm. Skal vi prøve deres spændende special god club? God start, synes jeg. Ja. Så laver de så også en special club, og den vi smager nu, det er så deres 2004. Yes. Ja. 2004, måske lidt ringe over 06, vil jeg sige. Altså stor høst, men kvaliteten lidt skiftende. Ja, men jeg har haft, helt enig, men jeg har haft nogle positive oplevelser. Egentlig både med 4, 5 og 6, vil jeg sige. Altså, jeg synes ikke, der er nogen af de steder dårlige overgange. Nej, det vil jeg ikke sige, de tre, der er. Men der er meget stor svingning i kvaliteten. Og så er det også meget mere den enkelte producent, der måske får mere ud af, hvordan har hans mark, hvordan har hans høst været i forhold til de andre. Helt sikkert. Igen, jeg synes stilen her, man kan godt fornemme parallellerne. Mm-hmm. Men hvis jeg skulle sige noget sådan helt umiddelbart, så den, virker det næsten som om, den har en mere lidt friskere, selvom den er 2 år ældre. Jeg er enig, jeg synes, den er mindre oxidativ, mere fad og lime peel og lidt sådan kalket mineralitet i næsen. Den står lidt strammere stadigvæk, hvor jeg vil sige, det her, det er helt sikkert, det er et modprodukt. Jeg synes, det skal drikkes nu. Jeg kan ikke forestille mig, at det bliver meget bedre. Hvor det her, det har stadigvæk en eller anden form for at være sådan en eller anden ungdommelighed over sig. Meget, meget, meget lækkert også igen. Tydelige fadpræg, som cremer det godt. Mm. God gylden frugt. Især i munden, der får den rigtige, det her sådan fine, cremede fad, smør, gylden frugt. Poleret, synes jeg faktisk, frugten er meget, meget fin. Mm. Jeg får ikke rigtig nogen bitterhed i finishen. Den er heller ikke jordens længste finish, men den er ikke sådan skæv eller bitter på nogen måde. Den flytter sådan fin smooth af. Helt sikkert. Jeg synes, det er lige tanden mere rent og fokuseret end deres egen bakhuskøbe her. Og jeg synes faktisk, de lige da det dufter den her første gang, synes jeg, de minder lidt om hinanden, men når man så smager dem igennem og går tilbage og dufter, så er det faktisk to ret forskellige stile fra samme hus. Ja, jeg synes, som du siger, jeg synes, der er nogle paralleller, men helt bestemt to separate vine, og som kan stå hver for sig. Altså, som... Vi har ikke fået nævnt drublet med den her, det er 80% Chardonnay, og så 10 Pinot Meunier, 10 Pinot Noir. Var det sådan der? 80% Chardonnay? Ja, 10. Og her var det en tredjedel. Så man kan godt fornemme, der er det der mere Chardonnay, der er det der mere sådan cremethed. Men det er jo derfor så, ikke? Fordi Chardonnay giver ind og går det der rene, og mere og mere fokuseret, og det ser man tydeligt. Yes. Fedt. Super. To rigtig, rigtig store, flotte vin. Jeg synes, det er en værdig afslutning på det her lille tema, vi har kørt. Ja. Og måske dermed året? Ja, jeg tror faktisk, det bliver året for Wine Factory 2016. Jeg synes, det er moden. Vi er klar igen til 17. Præcis. Mere champagne næste år. Næste år kører vi kun champagne. Ja. Det bliver altså meget få afsnit, men det bliver nogle rigtig gode afsnit. Præcis. Point.
Yes. Jeg tror, jeg starter med den her, som jeg har i glasset lige nu. Som sagt, flot vin, virkelig, virkelig ren, poleret, god dybde, god intensitet. Jeg synes, til forskel fra de rene Blanc de Blanc, vi har smagt i serien her, så er jeg glad for, at den lige får 10% af hver af pinorene. Ja. For lige at give den lidt mere struktur, lidt mere krop, lidt mere power. Helt enig. Så jeg vil gerne give den en 92. Enig. Den første, det er virkelig en champagne, der kan skille vandene derude. Mm-hmm. Man skal være klar over, inden man køber den, hvad det er, man køber. Ja. Fordi hvis du gerne vil have ren, frisk stil, lad være. Hvis du gerne vil have noget, der er voluminøst, powerfult, smager noget, du kan fordybe dig i det på en måde, som jeg ikke føler, man kan gøre på samme måde ved sådan en ren, simpel en. Mm-hmm. Og godt måske kan lide et hint af sherry, prøv det. Ja. Kommer ned, køb det med det samme. Ja. Jamen, altså, den rammer mig virkelig, virkelig godt. Jeg er vild med den her stil. Men jeg accepterer fuldstændig, at hvis man kommer og gerne vil have den her, måske for eksempel sådan en helt frisk Irenis Blanc de Blanc, så er det ikke måske noget for en. På en eller anden vil jeg gerne give den et år. Jeg vil gerne give den 93. Ja. Hvad siger du? Jamen, jeg synes egentlig på mange måder, at de er ligebyrdige og burde få det samme. Men det er rent nok, når jeg smager dem op mod hinanden, så synes jeg bedst om det. Og det siger også måske noget om, at den skal have et point mere. Så jo, jeg erklærer mig enig. 92 og 93. Og lad os sige skål. Skål. Godt nytår, Rasmus. Godt nytår. Godt nytår, se jer. Husk nu at drikke noget champagne og pas på jer selv. Vi ses i det nye år.